det var lige en nægtoverføring, hvis jeg skal gå. Nu er de løbet. De kan ikke løbe ud af stallen. Skal jeg lige det springer, det springer. Er det springkør? Er det springkør? Det er jassespringer. Pindkode, det er 1, 2, 3, 4, 5, godkendt. Og så kan man simpelthen bare hæve en lille smule kontant ud af den blå luft. Wow. Det her det er en magisk tryllemønt, og den har magiske kræfter. Den kan trylle sig fra et sted til den anden sted, og den kan både gøre det synlige, og den kan gøre det usynlige. Hvorfor en vil I gerne se den synlige eller den usynlige? Den usynlige? Super. Den usynlige, det er den, at den starter her, så tager vi den her, og så kaster vi den op i luft usynlig. Uff. Og hvornår i den hånd? Fantastisk, og nu er den synlig. Nu er den hop fra den her hånd i den her hånd her synlig. Sådan det er lidt bedre, hvis man gør det usynligt. Sådan det, vi blander alle af bæger. 1, 2, 3, nu. Blande. Jonas, jeg ved godt, det gik meget hurtigt. Har du en fornemmelse? Kan du pege det bæger, som du tror, at bold er under? Den der, Jonas. Det er bare fordi, det er mange, der tager den her. Du behøver ikke, Jonas. Du vil have den der. Du må godt lige spørge publikum, hvis de synes noget andet. Det kan godt... Ja, vi kan godt lige kigge efter, Jonas. Nej, det er for sent, Jonas. Det er ikke her. Det er ikke her.